I den her video, der vil jeg vise dig rundt på Keypoint Photography Academy og give dig en fornemmelse af, hvad for nogle faciliteter det er, at eleverne på skolen har. Først og fremmest så har vi en rigtig fin parkeringsplads ude foran, hvor der er masser af plads. Når man kommer ind af hoveddøren, som er lige her bag fotografen, jamen så kommer man ind i selve hovedstudiet her, og her der har vi vores store forløbsbaggrund, som vi kan male i de farver, vi nu har behov for. Vi kan også dele den op med de rullebare vægge, som vi har her. Og der kan vi faktisk dele studiet herop i op til hele 7 studier. Og det giver masser af mulighed for at lave mange forskellige opgaver, som eleverne igennem uddannelsen kommer til at løse. Herover der har vi noget af det udstyr, som eleverne kommer til at arbejde med igennem uddannelsen. Her der er forskellige lamper og reflektorskærme og alt muligt mærkeligt, som bruges igennem hele uddannelsesforløbet. Herover der har vi nogle borde og stole, og her der kan eleverne sidde og slappe af, hygge sig, spise frokost, hvis de har lyst til det. Det bruges også ofte som et sted, hvor de sidder med computer og arbejder i grupper og løser opgaver. Så det er sådan et sted, hvor sådan hele aktiviteten omkring alt, hvad der foregår i studierne, det sådan, har ofte centret her. Undervisningslokalerne, de er herinde. Og det her, sådan den mere traditionelle tavleundervisning, den foregår. Der er projekter op så der kommer projekter op på skærmen her, så står jeg og fortæller nogle interessante ting heroppe ved disken. Og så sidder eleverne her og med deres computer og kan også arbejde i grupper og alle de her ting. Og inden ved siden af, der har vi køkkenet, som har de faciliteter, køkkenet skal have til de ting, som eleverne har behov for. Det er ikke så interessant. Herude der er toilet, og herinde der har vi et make-up-rum, som har de helt rigtige farver i forhold til, at når en make-up-artist skal lægge make-up, og vi har omklædningsrum, så modeller, når eleverne skal arbejde med det, kan klæde om. Og når jeg går ud af døren her, så er vi ude i studiet igen, og dermed så er den her lille rundtur slut.